satan. I ved, hvad man siger. En mand er i maven. Ellers så bliver der ingenting lavet. Den bor I bare. Giv maler her. Jamen, det er fandme overtid at være maler i. Særligt hvis du går og maler en gavl eller sådan noget. Her i sidste uge, der fik jeg frost i landet. Jeg var fandme nødt til at sidde 3 timer på en radiator for at tøtte den op. Det var ren mausopdom, mand. Jeg fik helt lyst til mailboller. Så nu har jeg valgt at dags dato at udvide mit katalog, så Kim maler jeg. Han tilbyder at male mennesker. Hvad er det, mon, tænker du? Se det som en form for full body experience, hvor du kommer tættere på dig selv igennem et tyk lag flygger. Helt lavpraktisk, så fungerer det ved, at du kommer hjem til mig. Så skriver du lige under på noget samtykke halløj der, og du siger, at du er okay med at blive rullet. Så kan du helt selv vælge farve, så længe det er en, jeg har. Om du vil gøre det med eller uden tøj, det er op til dig. Men hvis det er uden, så er der udgifter til en ny rulle oveni. Når alt det kedelige er på plads, så får du et ordentligt lag. Det er fra top til tå. Det er front og bag. Mens du tør, du får en dejlig mander. Hør noget god radio, og så får du et lag nummer 2. Så er du klar til at gå ud i livet som et nyt menneske. Du kan få det helt til den nette som er 8,95 x-moms, x-udgifter, x-gebyr på moms. Giv mig et kald, hvis det er. Satan, mand. Jeg skal ind og se på den radiator igen. Det er ren mos op, mand.